Jeg vil gerne løse den her opgave omkring en interviewundersøgelse. Man vil gerne undersøge danskernes levevilkår, og så har man udvalgt 5.960 personer. Det er så ikke alle sammen, man har kunne få kontakt med eller få interviewet. Man har kun fået 5.166 personer interviewet. Så man er lidt i tvivl om prøven den nu engang er repræsentativ. Det handler jo om, at den skal helst have den samme aldersfordeling som den generelle befolkning. Og de her 5.166 mennesker, som man nu engang har fået spurgt, de har den her aldersfordeling, 20-29 år, så mange her, og 30-39 osv. osv. Og den generelle aldersfordeling, den kan man så se hernede, i tusinder godt nok. Det er selvfølgelig lidt svært at sådan sammenligne som sådan, men altså, man kan godt være lidt bekymret, sådan, man har ikke fået spurgt alle dem, som man nogle gange ønsker. Er der nu for mange af dem fra 60 til 69, eller for få af dem fra 30 til 39, som sådan, ikke? Så det skal vi på en eller anden måde teste, og det kan man gøre med en key anden test. Så det første vi skal gøre, det er at finde ud af en hypotese, som vi gerne vil bruge til at teste det her. Og så skal vi udføre det, der hedder goodness of fit. Fordi i det her tilfælde, der har vi netop den her stikprøven her. Som man kan se, så er der en række af data. Og så har vi en sammenligningsstikprøve her. Og der er også en række med data. Det er et typisk tegn på goodness of fit. Det andet det er selvfølgelig fordi, at vi har to fordelinger. Og vi vil gerne se, om de to fordelinger er nogenlunde ens. Det er det goodness of fit, den netop tester. Så vores hypotese i den her sammenhæng, det kunne jo sagtens være sådan noget med, at aldersfordelingen i den her stikprøve, den følger den samme fordeling som den generelle aldersfordeling. Så det er vores H0 i stikprøven følger den generelle aldersfordeling. Og så skal vi sådan set til at bruge WordMaths goodness of fit. Og den finder man heroppe, hvor der står test, og så goodness of fit. Og så starter WordMath et Excel-ark i baggrunden. Det er det her ark. Det er standardarket for statistik, bare vi er gået på det fane, der hedder goodness of fit. Og i det her tilfælde, så man kan starte med at gå over på data. Og så vil jeg godt lave de her intervaller her nu. Laver dem 20 til 70 med 10 års spredning. Det er selvfølgelig ikke det, der står her, men i vores tilfælde, så har det ikke nogen betydning. Det, der er vigtigt, det er hyppigheden som sådan. Altså grupperingerne, de er nogenlunde samme. Når der står 20 til 29, så mener de formodentlig også. Det er alle dem fra 20 år til 30 år. Men så skriver jeg sådan set bare stikprøvens hyppighed ind. Det her det er de observerede data. 1257, 1256, 905, 914 og 834. Så trykker jeg kopier til øvrige ark. Og så får jeg dem netop tastet ind lige her. Så mangler selvfølgelig de forventede fordelinger. Og der skal jeg på en eller anden måde have brugt de her data, der er hernede. Problemet er selvfølgelig, at de forventede fordelinger er jo kun i forhold til, hvor mange der blev spurgt heroppe. Og som der står her i opgaven, så er det jo kun blevet spurgt 5.166. Det er jo ikke hele Danmarks befolkning. Så jeg er nødt til at regne de her tal om til procenter, og så gange det med 5.166 for at se efter, at hvis aldersfordelingen i virkeligheden fulgte den generelle aldersfordeling, ja, hvor mange vil så faktisk ud af de 5.166 være mellem 20 til 29 år. Og det er noget, jeg gerne vil gøre i Excel. Så nu har jeg et andet Excel-ark åbent herover, og så taster jeg lige de her tal ind. 769, 719, 556, 575 og 506. Og så det samlede antal, det var 5.166, det skriver jeg lige her. Så nu tæller jeg lige det samlede antal her. Og så vil jeg godt have procenterne. Procenterne finder selvfølgelig bare ved at tage det her tal og dividere med det samlede antal. Så heroppe der skal jeg have den her celle divideret med den her celle. Og der kan man så sætte nogle dollartegn her omkring A'et og 7'et.
Fordi det betyder så, når jeg trækker den her celle ned, jamen så holder den den sidste celle, den holder den fast, så det er hele tiden 3125 fordelt med. Så nu får jeg procenterne her, og det kan man tjekke ved netop at trække summen af dem, så giver det nemlig 1. Så jeg får de rigtige procenter ud. Så vil jeg nu godt vide, jamen hvis nu at det her det er 24%, 24,6% af Danmarks befolkning er mellem 20 og 29 år, jamen hvis nu vi havde spurgt 5.166, hvor mange af dem havde så været mellem 20 til 29 år, jamen så skal jeg jo tage det her procenttal og gange med det her. Og det gør vi lidt på samme måde som her. Vi skriver et lighedstegn, tager procenttallet, og så vil vi gerne gange med den celle, der er lige her. Og så sætter jeg et par dollartegn igen, lige for at låse cellen, og trækker den pænt ned. Og når jeg lægger dem her sammen, så skulle jeg gerne få det samme tal, som jeg har fået hernede. Det skal jo netop passe med, at det er 5.166. Så det er min lille kontrol, kan man sige. Men nu har jeg sådan set regnet ud de forventede observationer. Og dem vil jeg så gerne have ind i mit goodness of fit ark, så de skal jo så stå lige her. Så ser vi efter, om jeg kan få dem kopieret ind. Det kunne jeg så ikke. Så her skal jeg til at teste noget manuelt. Så i den første celle, der skal stå 1271, 24,9. Og i den næste 1188, 593. Og 919, 1347. Her var der vist en fejl. 88. Sådan. Og 950, 544. Og sidst, men ikke mindst, 836, 47, 87. 87. Ja, der er så nogle flere decimaler på, som vi skal have med. Man kan også se her, at der er gået et eller andet galt, for jeg får en pæn advarsel herover i WordMat. Der skal være det samme antal observationer, jeg observerede og forventede, for det betyder, der er altså ikke det samme antal. Det er lige godt, om det er på sidste decimal, det skal være præcis det samme. Så nu skal jeg lige have det hele med. 28. Og også 28. Og et total til sidst. Og 72. Nu kan man se, at nu er advarslen forsvundet herovre. Hvilket vil sige, at jeg har altså det samme antal 5.166 her, som jeg har herovre. Så får vi netop udregnet pænt. Signifikansen er 5%. P-værdien den er 23. Så i det her tilfælde så har jeg 0-hypotesen bekræftet. Den observerede stikprøve stammer fra den forventede fordeling. Det betyder altså, at min oprindelige hypotese er korrekt. Og min oprindelige hypotese, den havde jeg skrevet hernede. Så det vil altså sige, at den her stikprøven, vi har taget ud, den følger faktisk den generelle befolkningsstikprøve, også selvom at vi ikke har fået spurgt alle disse mennesker. Og sådan løser man en opgave omkring goodness of fit med WordMats key anden test.